Hej så YouTube, og velkommen til den her video. Mig og Jessie her. Vi har tænkt os at lave en slags kaffebønne challenge. Har to. Der er sådan nogle kaffebønner her, ja. Jeg kan ikke se det. 2 hver. Faktisk. Det var teknikken, Ja, 2 hver, ja. Så det gælder bare om at tage den første i munden. Og så skal vi se, hvordan den smager. Og så bagefter tager vi den anden i munden direkte efter. Man kan sige, det er en reaction video til kaffebønner. Vi går bare i gang lige med 2 sekunder. Min mor. Ja, det er ristet. Det er hjemmelavet. Det er hjemmelavede kaffebønner. Ja. Ja. Vi starter med den ene. Og klar. 3, 2, 1. Startsmagen er godt. Smager godt. Den anden i munden. Og vi har ikke noget vand, så vi må leve med det. Jeg ser, hvad det heller ikke er. Nu gør jeg lige at veje. Det smager dårligt, mand. Jeg er rigtig interessant, at det er Det er. Ja. Det var det for denne gang. Det var en lille kort video, men Det var en lille challenge. ja, bare meget lille. I må også gerne skrive med i beskrivelsen, hvis det er ikke beskrivelsen, kommentar, hvis det er, at vi skal lave nogle beanboozle eller et eller andet. Beanboozle koster 10 kroner over i en slikbutik, som de fleste kender, og det hedder chokoladetærten. Nej, det koster 45. Nej, det gør jeg. Jo, det gør. Nej, okay, så det koster 10. Den pris er fandme stedet nu. Nå. Nå, lige meget. Ja. Ja. Det var. I må meget gerne like, abonnere og kommentere. Det rimer. For mere. Ja, okay. Ja. Måske laver vi også nogle fyrværkerinøj til, ja, Til nytår. Til nytår laver vi, hvis vi stadigvæk er på kanalen, det er ikke sikkert. Det er vi. Det tror jeg, vi er. Det er vi da. Ui. Og så bliver jeg også snart 10 år. Så bliver jeg også snart 10 år. Ja, Til nytår. Ja, i januar har du fødselsdag. Nå, men ja. Det var nok alt for den her video. Bye bye.